Halløj og rigtig glædelig 6. december og glædelig anden søndag i advent, og det er det, det skal handle om i dag, fordi der er nemlig giveaway. Det er sådan set det eneste, der kommer til at ske i den her video, det er, at jeg fortæller jer lidt om de her lækre produkter, som I kan vinde, hvordan I deltager, og that's it. Cause this one, hun er tømmermænd igen. Skide fint. I dag der kan I altså vinde de her super lækre produkter, de er alle tre fra Rimmel London, og de er skide gode her i vintertiden, hvor ens hud den er så fucking kedelig. Jeg bruger selvbruner om vinteren, fordi det er bedre end at gå i solarie, og fordi at jeg bare hader at være bleg. Jeg hader det simpelthen, at det klæder mig ikke. Allerede nu i øjeblikket er jeg alt for bleg i forhold til, hvad jeg har lyst til at være. Og det her, det er nogle produkter, der er rigtig gode at bruge, hvis man nu lige bruger lidt selvbruner først. Det er nemlig tre ting, som er super lækre til at give din hud en dejlig sommerglød. Og det er i virkeligheden sommerprodukter. Men jeg synes bare også, det er meget fedt at få sådan lidt varme og lidt glød og lidt lækker hud, selvom det er vinter. Det første, I kan vinde, det er den her highlighter fra Rimmel London, som hedder Good to Glow, som er super lækker. Jeg har selv brugt den rigtig meget de sidste halve år, efter jeg købte den. Så nu tænkte jeg, i dag der skal I altså have lov til at prøve at vinde den her også, for den er så lækker og rigtig, rigtig, rigtig god. Så lige at putte her på kindbenene og en lille smule ned ad næseryggen og lige lidt her ved øjenbrynene og en lille en på læben, og så ser ens hud så lækker ud. Det andet, som I kan vinde i dag, det er en bronzer, også fra Rimmel London, som er super lækker, og som jo altså er en sommerseng, i og med, der faktisk er SPF 15 i den her. Men den er også rigtig god til lige at give lidt ekstra shine på kinderne, og måske lige give den lidt herude i siderne af ansigtet, så man lige får et lille smule look af, at man faktisk har været i solen inden for de sidste 6 måneder, selvom man ikke har. Og det sidste, I kan vinde i dag, det er en styling gel til øjenbrynene, som er super lækker til at ligesom smoothe dem ud, hvis man som mig har lidt nogle hår, og sådan gerne vil stridte i alle mulige retninger. Der er det pissegodt, og der er sådan en rigtig lækker børste i, så man gør det og sætte dem med det, og så kan man duble et øjenskygge eller sin almindelige øjenbrynsfarve på bagefter. Så det er altså de her tre lækre Rimmel London produkter i dag, som jeg selv kan anbefale alle tre, for det er nogen, jeg har prøvet alle tre, og derfor så vil jeg godt have lov til, at I kunne vinde dem. Så nu har jeg altså fået fingrene i de her til jer, så jeg håber, at det er noget, I kommer til at kunne lide. Alt I skal gøre for at deltage i konkurrencen om de her tre lækre produkter, det er at skrive en kommentar hernede under den her YouTube-video, hvor I stiller mig et spørgsmål, fordi der er helt vildt mange, der har bedt om, at jeg skulle lave en Ask Me-video i løbet af juleklænderen, så hvorfor ikke slå to fluer med et smæk? Så vil jeg samle op i morgen og prøve at gennemgå så mange af de spørgsmål, der kommer i dag. Svar på dem i morgen. Og den giveaway, jeg lavede i sidste uge med Nelly, vinteraccessories, lækre varme vanter og handsker og alle de der dejlige ting, det har jeg fundet en vinder af den konkurrence. Det kan I finde inde på hannekolmens.dk. Der er et link til det indlæg, som jeg har udnævnt vinderen i hernede i beskrivelsesboksen. Men inden I gør det, hvis I kunne tænke jer at vinde de her lækre sager, så skynd jer lige at stille et spørgsmål, og så samler jeg op på det hele i morgen. Det var alt for i dag. Jeg håber, at I har haft en rigtig dejlig søndag. Og jeg håber, at I har hygget jer med jeres familie og lavet noget lækkert. Vi har lavet gløgg. Og godt nok har jeg ikke helt haft lyst til at drikke noget med rom i efter i går, hvor vi var på daiquiri-smagning. Men stadigvæk smadrer hyggeligt. Jeg håber i hvert fald, at I får en fortsat rigtig dejlig 6. december, og så ses vi igen i morgen. Hej hej!